Sådan der. Nu skal I høre. Jeg har jer på kanalen her, som I kan se nede under mig. Lige her. Og vi vil gerne lave en lille demonstrationsvideo for noget, jeg har fundet, som jeg synes er mega fedt. Det er sådan, at der sidder en gut, der hedder John, så vidt I husker. Det er ikke mig. Han har lavet et program til Amiga-emulering. Og det her program, det hedder Amiga Live. Og det kan hentes gratis. Og det er en form for og en måde at emulere Amiga på. Men det her, det kan noget rigtig specielt. For det kan bringe tiden tilbage til dengang, man faktisk sad to eller tre mennesker og spillede sammen i de her multiplayer-spil på Amigaen, som man jo desværre ikke gør så tit længere. Grundet afstand og grundet corona og grundet tid og hvad nu en undskyldning det er for ikke at ses og finde den her Amiga frem og så videre. Amiga Live giver muligheden for at spille Amiga 2-player-spil eller mere live gennem internettet. Det er mega smart. Og jeg vil gerne lave den her lille video sammen med jer. Han har lovet at hjælpe mig, til vi kan lave en lille demonstration, så I kan se, hvordan det her det virker. Så rigtig hjertelig velkommen til jer, som sidder her nedenunder. En af mine gamle kammerater helt tilbage fra 89 eller sådan noget. 89, ja. 89. Så vi var ude og den dengang, ja. Ja, du havde din røvlækre Amiga 1000. Ja. Det var gode sager. Men jeg viser her, jeg har downloadet Amiga Live, og jeg har så sådan en USB-controller, som gør, eller sådan en converter, der gør, at jeg kan koble mit, arcade joystick til. Man kan også spille med tastatur og så videre, hvis ikke man har et. Du kan se, Allan sidder også med en arcade. Sådan. Det er gode sager. Mm. Men man henter simpelthen Amiga Live, så pakker man det ud. Det findes til Windows, til Linux og til Mac. Og de kan godt spille tværs over platformen. Det er ikke noget problem. Det man så gør, det er, at man starter Amiga Live her. Som I kan se. Så starter det op. Så går man over her først, og så går man over og skriver her sine initialer for, hvad man hedder i sin spil, når det er. Altså, ja. Så man kan finde ud af at connect med hinanden. Herover i den øverste, der vælger man så, hvad for en form for controller skal man have. Skal man spille med keyboard? Skal man spille med keyboard, hvor man bruger højre kontrol og shift til knapperne osv.? Og det er det, den default står på. Ellers i mit tilfælde her, så kan jeg vælge min retro joystick adapter. Og det er jo så det, jeg gør. Det er så smart lavet, at man kan sætte password på sin spil. Det er normalt password på alle spil, men det er default Amiga, selve passwordet. Sådan at man har mulighed for at join med folk fra andre lande osv., hvis man vil det. Men vil man gerne lave en session mellem to, for eksempel mig og Jære, så kan vi sætte et specielt password på, så jeg er sikker på, at det kun er Jære, der kan join mit spil. Det gør man herinde under Options. Så har man en, der hedder Password her. Det kan man så køre ud og ret. Og som I kan se, så står der også her, at det default password er Amiga. Når så man har gjort det, så går man herop foroven. Så slår man Play Offline. Det slår man fra. Sådan der. Klik, klik. Og så kan man vælge her, hvis man skal være flere spillere, for der er nogle spil, hvor man godt kan være tre eller fire players i, for eksempel. Det kunne være, Dino Blaster, for eksempel. Der kan man være her i op til fire eller fem spillere. Og det kan man faktisk spille her igennem også. Så går man ned og vælger en server hernede. Og der er der server, alt efter hvor man er lokaliseret hen. Vi har dog ikke en dansk server, men vi har en tysk server som det nærmeste. I kan så lægge mærke til, at der også ligger noget, der hedder en streaming server. Og det betyder, at Amiga Live også kører en Twitch-stream, der hedder Amiga Live, som kører næsten konstant. Og vælger man en streaming-server, så vil ens spil, hvis ikke der er andre spil, der bliver streamet på kanalen, så vil ens spil blive streamet over på Live-kanalen, så andre kan sidde og kigge med, hvis man har lyst til det. Men altså, så vælger vi, i det her tilfælde med jer, der vælger vi Europa og Tyskland. Så har vi egentlig sat det op, vi skal. Vi har sat vores navn, vi har sat vores server, vi har slået offline play til, og vi har valgt, hvad skal vi bruge som controller. Så kan jeg gå herop i toppen og vælge en stak spil, som simpelthen er med i pakken. Og for at tage sådan lidt sådan lige, jeg har kørt lidt prøver lige med jer, så han er med på, hvad der sker, så tager vi lige en lille test, bare så I kan se, med for eksempel Alien Breed Special Edition.
Det jeg så gør, det er, at jeg vælger spillet herop. Nu kan I se. Finder vi lige Alien Breed Special Edition. Den er der. Og så trykker jeg start. På jeres skærm, der kommer der så et spil hernede i listen. Den står op til, så jeg kan se. Så kommer mit spil dernede, og man kan se her, som player 1, der står der miss. Han kan så dobbeltklikke det spil, eller klikke på den en gang og vælge join. Og så kommer han ind i mit spil. Jeg starter nu med at trykke start. Så vil I se, så loader den emulatoren op. Og så får jeg sådan en blå skærm lige om lidt, som indikerer, at den venter på, at han vælger mit spil og connecter til det. Og jeg skal ikke trykke på noget her, jeg skal bare vente. Nu er den kommet frem over hos mig, nu dobbeltklikker jeg på den. Super. Så loader hans emulator op over ved ham nu, og loader spillet. Og når så han er klar, den er klar, så kan I se, så starter spillet nu. Og hans skærm ser så lige sådan ud. Så kom der PC-lyd, kan I se. Så går jeg simpelthen op foran her, og så vælger jeg Two Player Game. Og så skruer jeg lige lidt ned på højttaleren her. Det er svært at skrue ned. Det lyder rigtig fedt, det der. Det gør det nemlig. Sådan der. Og så over på emulatoren her, så går jeg ned og trykker start. Og så starter spillet for mig og for jer. Og vi spiller sammen i det samme spil. Live over nettet. På Amiga. Og så ja, det er den røde. Kan du lige danse rundt i ring for os, ja? Tada! Det kan jeg i hvert fald. Og så er jeg den grønne, og så kan vi lige gå ned. Skal vi så se, om vi kan tage? Så tager jeg den ene nøgle. Skal du tage den anden? Vil du gå fast? Damerne først? Ja, tak. Ja, hov. Ja, det er sgu da dig, der er den røde kjole på. Hov. Nå, så skyder du mig. Ja. Der er penge. Hvad har vi her? Ikke en skid. Det er computeren, der skal gå til. Hvis man skal købe noget. Åh. Hvor skal vi hen? Bag 1? Key. Skal vi deroppe kigge, eller skal vi længere ud? Vi ser. Prøv at se, det er så jeg husker. Men som I kan se nu, så sidder vi bare og snakker direkte over Discord. Samtidig med, at vi faktisk spiller sammen i det samme Amiga-spil. Og det er jo mega fedt at kunne det. Hvis man så sidder her, nu står jeg lige stille, så kan man trykke Alt Enter. Og så bliver spillet i fuldskærm. Og så kan vi gå rundt her i fuldskærm og spille med hinanden. Trykker man på tabulator, så kan man få op for oven i venstre side, kan I se, der står vores pingtider. Der skal vi selvfølgelig være på en server, som har så lav pingtid som muligt. Og nede i bunden, så står der input. Og det er fordi, her kan man chatte til hinanden. Hvis man har lyst til det, og hvis man ikke lige sidder på Discord, så kan man sidde og chatte til den, man spiller med samtidig. Jeg trykker lige ud af window mode igen her. Sådan kan man simpelthen spille de her spil her. Når man så skal quit spillet, så kan man trykke Alt F4, eller man kan trykke Alt Q. Men trykker man Alt Q for eksempel, så skal man være opmærksom på, at man ikke står i tekst-chat-vinduet jo. Og nu kan I se, at han har skrevet hejsa. Jeg trykker Alt Q, og så quitter jeg ud af spillet. Og så får Allan at vide, at jeg har disconnected, og så kan han også lukke spillet der. Så kan vi gå op og sige, at vi vælger et andet spil. Og der kan vi tage en god klassiker som Barbarian. Så trykker jeg start igen. Det vil jeg ikke spille, der banker du mig sidst. Det vil jeg ikke. Ja. Det kan jeg godt høre. Det bliver skidt det her.
Så går der et øjeblik, så kan Jæger se på hans liste nedenunder, at spillet det er oprettet, og han kan joine det. Det har han gjort nu, kan jeg se. Jeg håber i hvert fald, det er ham. Eller så er det en anden, der er ninja, der kommer ind, og så får jeg smadret, det ved jeg ikke. Ja, når jeg varmer op, så skal jeg passe på. Skal jeg bare trykke Trainer Infinity Live Player 1, eller hvad? Så venter vi lige på den låner. Det går lige et øjeblik. Og så er vi inde i Barbarian. Og vi trykker, jeg tror det er F2. Og så skulle vi gerne være 2-player. Jeg er i hvert fald ham til venstre lige nu. Og der fik jeg hovedpine. Og vi kan se nede forneden, at jeg ser meget koncentreret ud. Au, det gør ondt. Må ikke slå. Får du en flyveskalle der? Au. Du vil ikke bruge fight tricks, du. Og oh, oh. Der har mistet jer, så knuppen. Så, men jeg synes, jeg vil vise live med jer det her, så I kan se, hvordan og hvor nemt det egentlig er. Men det giver bare en mega fed mulighed for at kan spille Amiga-spil live online. Og det synes jeg simpelthen, det kan I ikke, det kan I ikke gå glip af derude. Det synes jeg, I skal se. Så jeg vil stille tilbage i studiet, og så vil jeg sige tusind tak til jer, fordi du vil deltage i og hjælpe mig med at lave den her video her. Og så fortsætter vi på streamen med de næste nyheder. Over and out.